Så nu filmer den. Nu kører den. Ja. Det var sødt. Jeg kan da ikke se hende, det kan jeg ikke. Hvad? Jeg siger, det kun loftet, jeg får med. Kun loftet, jeg får med. Jamen, det er fordi, du skal dreje den, mor. Jeg er helt løjet. Spils mig op med Marie. Tak. Hvad så? Har du siddet på dig? De er så søde. Fået helt Har du sat ind? anderledes farver, hva'? Ja. Altså, Ja, det gør jeg. Det lille pus. Hun har en tissekro. Ja, det er hun. Og nu skal vi se, hvad der er hendes navlestum, den falder af. Er den det? Hun er navn ligesom vores. Ja, det kan du se, når det tager den af. Er den også faldet af på så meget? Nej, ikke nok. Skal du komme ud af det her? Vi skal lige have vasket lidt navn. Kom her, mor. Ja. Kan der omkring til på? Annika så sagt noget til mig, Anna. Hvad? Hvornår har du snakket med mig? Hvad? Nå. Har de fået spillet tid ved nærlæser? Hun har fået en navn ligesom mig, det kunne se mig. Ja. Først havde hun tænkt, at ja, det kan også, det kommer på det. Det er lidt synd for mig, at hun ikke har nogen navn som mig. Jamen, det kommer, Selina. Det kommer. Hun har fået lidt blod. Hvad siger du, Bus? Hun har fået lidt blod der. Jamen, vil du tro lige, vi skal der. Så kan du bare stoppe for dem, hvis du går med. Ja.